Nu skal I bare høre. I dag, der skal det jo handle om sundhed og gode vaner. Ej, nej. Jamen, det bliver fedt. Så skal vi altså sammen blive klogere på, hvad sundhed det handler om. Men Jon, der står advarsel på båndet. Ja, det kan jeg egentlig godt se. Advarsel må kun bruges til virkelig dårlige elever. Ja, men ved du hvad, det tænker jeg jo passer super fint. Jeg plejer at spille computer hele dagen. Jeg plejer at være så træt og tom for al energi. Jeg er træt. Måske var det fordi, at jeg havde fået nogle dårlige madvaner og fulgte de forkerte kostplaner. Så nu kan du fange mig på et løbebånd. Fang mig med dit æbler i min hånd. Hele mit liv føles nyt, og jeg lover, jeg vender ikke tilbage. Jeg vender ikke tilbage. 1, 2, 3. Jeg blev kørt i skole af min mor og far. Jeg spiste slik til morgenmad og slik til aftensmad. Det hele var så dumt, mens mine venner de løb rundt. Og jeg derhjemme på min sofa, og det var ikke særlig sundt. Men så var det på tide, jeg måtte ændre mig, skifte mine venner for at gå den sunde vej. Kom så! Selvom det var svært, så blev jeg bare ved med at kæmpe videre i mit eget tempo. Jeg blev bare ved. Pludselig var det hele ikke lige så hårdt, for jeg blev bare ved.